Velkommen til Lydervisen for uge 10, mandag den 7. marts til og med søndag den 13. marts. Der bliver læst op af Sydkysten tirsdag den 8. marts og Sydkysten weekend oplæst af Bo Dalum. Kommunal information. Det er I et liv med demens er det vigtigt at have nogen at tale med og at få snakket om tingene. Hverdagen med demens kan være svær for både dig og dine pårørende. Tilbuddet er til borgere med demens bosiddende i Ishøj Kommune og deres pårørende. Det er med glæde, at vi igen inviterer til Café Sammenkomst, hvor vi hygger os og taler om livet med demens. Emnet er denne gang af rindringer. Mandag den 14. marts kl. 13.30 til 15.30 i seniorlokalerne Vejlebrovej 105 26.35 Ishøj. Tilmelding er ikke nødvendig. Forbyggelses- og demenskoordinator Hanne Andersen og Lone Andersen vil være til stede. Har du spørgsmål, så ring til Lone på telefon 23 28 59 94 eller Hanne på telefon 24 97, 97 23 25. Du kan også sende en mail på demens Du kan læse mere om demens på Ishøj Kommunes hjemmeside ishøj.dk. Ishøj Kulturcafé uge 11. Arrangementer og koncert med Peter Viskinde Trio. 15. marts kl. 20. Pris 100 eller 150 kroner. Koncert med Mathilde Falk plus Band og Support. 17. marts kl. 14. Pris 100 eller 150 kroner. Jazz med Kansas City Stompers. 20. marts kl. 13. Entré, frokost, udsolgt. Biografen Sotropolis i 3D til og med 16. marts kl. 16. Spotlight til og med 16. marts kl. 19.15. Walking Distance Artfilm til og med 16. marts kl. 16.30. Flaskepost fra P til og med 16. marts kl. 14.19 fra 17. marts kl. 16. Lammet! Artfilmen til og med 16. marts kl. 14 fra 17. marts kl. 16.30. Carol fra 17. marts kl. 14 og kl. 19. Mama artfilm fra 17. marts kl. 14 og 19.14. Kunstudstilling i marts måned udstiller Helge Volbjerg Stålrelieffer. Ishøj Bibliotek, udstilling af Uffe Ransau og Isabel Schmidt. I marts måned kan du opleve imponerende trækreationer og art money på masonitplader, når Uffe Ransau og Isabel Schmidt udstiller på Ishøj Bibliotek gratis adgang. Børneteater, jeg skal nok finde den, lørdag den 12. marts kl. 11 til 11.45 i Ishøj Kulturcafé. Børneteater for de 2-4-årige præsenteret af teateret Kriskat. Om kugler, der ruller, flyver og forsvinder. Gratis for medlemmer af Girafklubben. Pris 0,20, 50 eller 120 kroner. Strikkeklubben på Pinden. Onsdag den 16. marts kl. 16.30 til 18.30. Ishøj Biblioteks strikkeklub. Mødes til strik, erfaringsudveksling og hygge i biblioteksrummet. Oplysning om ledige pladser hos Helle Emmerich på hip.ishøj.dk. Coding Pirates, torsdag den 17. marts kl. 17-19. Børn og unge mellem 7 og 17 år leger med teknik og kreativ programmering. Gratis for børn fra Ishøj Kommune. PT ingen ledige pladser, men gå ind på codingpirates.dk tilmelding, hvis du vil skrive dit barn på venteliste til efterårssæsonen. Bliv frivillig i Coding Pirates. Er du forældre, eller er du bare interesseret i at lege med teknik og kreativ programmering sammen med børn og unge? Så kontakt Anne Kolster på sid og hør mere om at blive frivillig i Coding Pirates. Flere frivillige betyder plads til flere børn på holdet. Dus annoncer. Hvor kære mor, svigermor, mormor og oldemor Susanne Birgitte Marianne Pedersen – 19. marts 1928, 3. marts 2016 er stille sovet ind. På familiens vegne Gitte og Anne-Marie. Begravelsen finder sted fra Greve Kirke lørdag den 12. marts kl. 11. Artikler. Arken markerer jubilæum. 20 år er gået siden Vestegnen i 1996 fik sit eget kunstmuseum, og Arken, Museum for Moderne Kunst, slog dørene op for første gang. Nu fejrer museet i Ishøj 20 års jubilæum i nyåbnede omgivelser og med en stor samlingsudstilling. Den 15. marts 96 blev Arken, Museet for Moderne Kunst, indvidet af hendes majestæt dronning Margrethe under stor bevågenhed. Vestegnen fik endelig sit eget kunstmuseum, og i de forgangne 20 år har flere end 3 millioner besøgende gæstet museet og set alt fra Picasso og Frida Kahlo til Hans Scherfi og Olaf Høst. Der har været romansk samtidskunst, tysk ekspressionisme og kinemani i udstillingskalenderen, og i anledning af 20-årsjubilæummet viser arken lige nu den hidtid største præsentation af museets store samling af dansk, nordisk og international samtidskunst med udstilling i kaleidoskop. Søndag den 13. marts markerer arken jubilæet med en række aktiviteter på museet hver 100. gæst på dagen, bliver begavet med et litografi af kunstneren David Schnell fra Arkens eksklusive litografiserie Arken Edition. I værkstedet Kreativ er der fra kl. 11 til 16 sjove og kreative aktiviteter for børn og deres voksne med udgangspunkt i kaleidoskop. Fra kl. 14 til 16 er der gratis kaffe og kage i museets koncertsal, og i samme tidsrum vil der være Kunst kunstguider i kaleidoskop, der kan fortælle om værkerne i Arkens samling. Barnebarnets tegning blev til et værk. Helge Volbjerg er født og opvokset i Kildebrønde og bor nu i Hedehusene. I øjeblikket er han aktuel med en udstilling af stålværker i Ishøj Kultur Café. Her kan man blandt andet stifte bekendtskab med et værk, der er blevet til på baggrund af en tegning fra barnebarnet. Jeg hentede mine børnebørn Line og Tonja i børnehaven. Så havde Tonja lavet en fin tegning af en tændstiksmand på en stige inde i et hus. Jeg fik straks store øjne og så sagde jeg til hende at er det til morfar? Hun nikkede. Jeg snuppede den og så straks muligheden for at lave stigen og tændstiksmanden i stål. Jeg lavede den færdig og så fik Tonja den. Jeg skulle have en udstilling i Herlev, så jeg spurgte hende, om jeg måtte udstille den. Det måtte jeg gerne, fortæller Helge Volbjerg. Den 59-årige kunstner er udlært kleinsmed, og han har tre døtre. To af dem er tvillinger. Min datter, hendes mand og Line og Tronja kom på besøg. Nu havde Line lavet en fin tegning af et piratskib og en pirat. Hun kom hen til mig og sagde, lav den i stål, og det har jeg selvfølgelig gjort, griner smeden. Bestillingsarbejdet fra Barnebartet gav en god idé. Tanken opstod, at jeg kunne lave stålværker som bestillingsarbejde. Hvis folk vil finde mig, så skal de bare kunne huske navnet Voldbjerg og søge efter mig på Google. Så popper jeg frem, siger Helge Volbjerg. Adspurgt til sin alder, svarer han 59 og tilføjer med et grin, det er på tide at slå igennem. Den tidligere... Den tidligere kildebrøndeborgere har bygget 68 kvadratmeter atelier-galleri, som man er velkommen til at se. Værkerne i Isøj Kulturcafé er frem til den 29. marts. Her kan man opleve dem på alle hverdage mellem kl. 10 og 20, samt i weekenderne fra kl. 14 til 20. Karatekæmpere indtog Slovakiet. Ishøj har haft succes i Slovakiet. Ishøj Karateklub har deltaget i et stort internationalt stævne i Slovakiet, hvor flere end 1200 deltagere fra 18 nationer var med. Blandt deltagerne var 12 udøvere i alderen 10-18 år fra Ishøj Karateklub. Udover udøverne havde klubben også Anis Motor, Bo Pedersen, Carsten Alberg som coaches. Seks udøvere deltog i en medaljekamp. Efter seks rigtig gode og tætte kampe stod klubben tilbage med to bronzemedaljer og fire top 5 placeringer. Det var Rige Plan og Oliver Bakke Jensen, der hiv medaljerne hjem. Klub i top. Klubben har i øjeblikket otte udøvere tilknyttet talentcenteret i Dansk Karateforbund samt tre udøvere på landsholdet. Desuden råder klubben over en forhåndværende landsholdstræner samt en nuværende talenttræner. De næste par måneder bliver rigtig spændende, da klubben stiller op til Swedish Karate Open, DM og NM, hvor sidste nævnte holdes i Aalborg. Ishøj Elever skal repræsentere Danmark. Elevvirksomhed fra EUD Businessuddannelsen på CBH Vest i Ishøj løb med sejren ved Stor National salgsmesse og skal nu til international iværksætterkonkurrence i Riga. Hvert år dyster over 500 af Danmarks mest talentfulde elever inden for iværksætteri ved Company Program Messen, tidligere Young Enterprise i Odense. Her stiller eleverne op med deres egne virksomheder, som de har udviklet på deres uddannelser. EUD, uddannelsen i Ishøj, har stolte traditioner ved konkurrencen og har været den mest vindende skole de seneste 11 år. I år var det elevvirksomheden Ladies Best, der holdt fanen højt og vandt Dermed blev de den femte vinder fra skolen i Ishøj. Bag virksomheden står Kasper Clement, Isabella Terp, Kaisa Weismann og Cecilie Hottelau. Sidst nævnte er direktør for virksomheden og fortæller, vi havde nok ikke helt regnet med at vinde, for vi kvalificerede os med en tredjeplads ved regionsmesterskabet, men vi blev selvfølgelig vildt glade. Vi har knoklet på i et halvt år, både i og uden for skoletiden, og vi har virkelig gået højt op i det. Enkelt produkt. De fire elever stillede ligesom resten af feltet op med et selvudviklet produkt. Det var Cecilie Motlag, der oprindeligt fik ideen til produktet, som er et lille klistermærke, som man kan sætte på sine negle, når man filer dem, så de får samme form. Cecilie fik ideen til produktet, da hun selv fandt det besværligt at file sine negle ensartet og tænkte, at hun nok ikke var den eneste med det problem. Mange kvinder kan ikke få samme form på spidsen af neglen. Vores klistermærker kommer i tre forskellige former, rundt, firkantet og oval. Vi havde mange ideer op at vende, men endte med denne. Blandt andet, fordi den er enkel og løser et hverdagsproblem for mange, og målgruppen er dermed stor, siger Cecilie Møtlau om produktet, som dommerne til messen roste for at være stærkt og klar til markedet. Ligesom Cecilie og hendes skolekammerater fik ros for at have styr på markedsføring, økonomi og deres messestand. Sejr gav selvtillid. Hele gruppen har med sejren tanket masser af selvtillid, men for Cecilie er sejren ekstra speciel. Det var nemlig op i bakke, da en af gruppens medlemmer, Isabella, var uheldig at få en hjernerystelse få dage inden konkurrencen og derfor ikke kunne tage med til Odense. Cecilie skulle derfor påtage sig præsentationen af Isabellas område, som var markedsføringsdelen. Det gav ekstra pres, og Cecilie var derfor meget berørt, da de blev udråbt til vindere. Det var faktisk meningen, at jeg som direktør skulle sige noget, da vi skulle på podiet, men jeg græd af glæde og rystede over hele kroppen, så jeg kunne ikke, siger Cecilie, som også ser sejren som en kulmination på et uddannelsesforløb, hvor hun er gået fra at have svært ved at gå i skole til at have succes og selvtillid. Jeg fik ikke særlig gode karakterer i folkeskolen, men da jeg startede her i Ishøj, ventede det, og det er virkelig specielt at være med til at vinde og skulle til Riga og repræsentere skolen, siger Cecilia. Hun og de tre andre elever kan nu se frem til endnu mere arbejde med virksomheden, for de vil gerne klare sig godt til konkurrencen i Riga. Derfor skal de nu i gang med at finpudse alle detaljer omkring præsentationen, stand med mere. De skal derudover på intensivt engelsk så de kan præsentere deres virksomhed på fejlfrit engelsk. De håber alle, at de kan hive en sejr i land, og det er ikke utænkeligt, hvis man spørger deres underviser Måns Nielsen, som har været primus motor for skolens iværksætterelever de seneste mange år. Ja. De kan helt sikkert vinde. De har et meget salgbart og internationalt interessant produkt, som jo kan bruges af kvinder i alle aldre i alle lande. De har en helt unik arbejdsmoral og arbejder stenhårdt, så jeg er sikker på, at de kan gå til tops, lyder det fra den stolte underviser. Konkurrencen i Riga løber af stablen i april. Inden da får eleverne rigelig lejlighed til at øve sig. De stiller nemlig også op til regionsmesterskaberne i entreprenørskab, som afholdes på CBH Vest i Ishøj den 11. marts. Her kan de kvalificere sig til Danmarksmesterskabet, som afholdes i foråret i Industriens Hus. Karateklub i Ishøj bag stort stævne en Ishøj-klub står bag et populært stævne. Godt 700 kæmpere fra 200 nationer samt 25 internationale og nationale dommere deltog ved Ishøj Karate og Kumite Cup 2016. Samtidig var der venteliste med over 100 kæmpere, så det er et meget populært stævne. Der var fuld fart på over en hel weekend. Der var rigtig mange gode kampe, men der var også en række landsholdskæmpere fra andre lande som gik til stålet, siger Thomas Ukermann. Budo Sportskarate Ishøj. Det var Danmarks største internationale karate -stævne. Det var første gang, at den nye karateklub i Ishøj, Budo Sportskarate Ishøj, skulle afvikle sådan et stort stævne. Men med is i maven og en vis rutine efter at have arrangeret WIKF EM 2015 i september, kunne arrangørerne ånde lette op om søndagen og sige på glædelig gensyn i 2017. Der er mange klubber, der bakker op om dette stævne, da de kender den kvalitet, ildsjæl og omhu, stævnearrangementerne lægger i dette stævne. Ishøj Karate og Komite Cup 2017 ligger allerede i støbeskeen til opstart, siger Thomas Åkermann videre. Budu Sports Karate Ishøj havde selv kæmpere med ved stævnet. Sara Åkermann, Jakob Henriksen, Christian Jensen, Mads Ukkermann, Christoffer Lund, Emma Pedersen, Natasha Hørby og Ida Salbo. Alle kæmpede nogle gode kampe, og Ida Salbo sikrede sig en bronzemedalje efter nogle gode kampe. I alt var der en godkendt indsats af klubben til dette store internationale stævne, og nu er sæsonen skudt i gang med stævner i de næste mange måneder. Tal ordentligt var på skoleskemaet i Ishøj. I samarbejde med mobilselskabet Call Me satte CPH Vest i Ishøj fokus på den hårde tone, da elever lavede film om selv samme fredag den 4. marts. Call Me er i gang med at udrulle en heldags workshop om emnet på landets skoler, og det var i den anledning, at eleverne lavede film om den hårde tone. Intentionen er at vise elever, at en god tone kan forbedre trivselen og bringe dem længere i livet. Fredag havde eleverne på CBH Vest besøg af kolmis eksterne underviser og filmproducer Randolf Carlos Åby, der hjalp eleverne med at lave deres egen film om emnet. Filmene er med i opløbet Tal Ordentligt Film Studios konkurrence, der er indstiftet af Kormi. Her bliver det senere på året afsløret, om eleverne fra CBH Vest løber med hovedpræmien på 10.000 kroner, når en jury udvælger den bedste blandt de nominerede skolefilm. Også publikumsprisen på 5.000 kroner er på højkant, hvis eleverne formår at lave den film, der får flest visninger på YouTube. Hermed sluttede lydavisen. På gensyn.